For jeg tænkte på, om jeg ikke måtte køre op og se åbningen på den nye ABC. Ja. Hvordan kommer du derned? Jeg tager bare mors cykel. Tager mors cykel? Mhm. Det er fandme da kedeligt. Du skulle da tage min gamle knallert derude. Den er både hakket og bordet. Så er du dernede på 0,5, det kan jeg godt sige dig. Jeg er ikke gammel nok, og jeg har heller ikke kørekort. Nej, men så kan de sgu heller ikke tage det fra dig. Du er sgu da fars dreng, du skal sgu da gøre noget crazy. Hvis Flemming Betjent han kommer efter dig, så kører du ned igennem tunnelen til venstre oppe ved kirken. Og så rykker du den bare af hen over kirkegården. Ja, ja. Der kan han ikke fange dig. Det ved jeg. Hvad står du der blomster for? Ikke noget. Så tager du min knaller, der kommer afsted? Ja. Ja. Fanden. Og hey, tag lige 6 gavehals med til mig. Ja, ja. Og lad være med at sige noget til mor. Okay.